Ja, nu. Ah, det gør jeg heller ikke. Julen gør så fint. Så. Så, hej, bliv. Vi kan jo ikke have, der bliver snyd, jo. Hej svigerfamilie, glædelig jul! Det er tid til at finde ud af, hvem der har givet hvem gaver i år. Og det er mig, der får lov til at stå for det. Jeg har alle navnene i en lille kagedåse. Og for at være sikker på, at der ikke er noget snyd og bedrag, så putter jeg låget på. Og ryster! Sådan. Så jeg har ingen idé om, hvem der ligger hvor i den her lille bunke. Så lad os finde ud af, hvad rækkefølgen hedder i år. Den første, det er Trine. Og Trine skal give gave til Leif. Det betyder, at Leif giver gave til Bente. Bente giver gave til Erik. Og Erik giver gave til Tilde. Tilde giver gave til Ida. Og Ida giver gave til Torbjørn. Og Torbjørn giver gave til Connie. Og det betyder, at Connie giver gave til Trine. Glædelig jul og godt nytår, og så håber jeg, at vi ses snart. Og som Trine vil sige, Vi ses derude! vi ses derude.